til hesten er smykket med ranker af løv. Vi som en stjerne med dækket af støv, med pletter af blod, der størknet i nat, med fråde som havet, så bittert og sad. Hej. Dag, Gutte. Hvorfor skulle vi mødes her? Det er da et underligt sted. Det er fordi, jeg har lovet min fætter i Skåne, at jeg skulle vinke til ham herfra kl. 4. Se, det er ham der, i de blå bukser, lige til venstre for Malmø. Det er koldt. Må jeg låne dine handsker? Nå. Hvordan har din far det? Nervøs som sædvanligt. Jeg må bilde ham at jeg skulle til krokitegning på akademiet. Hvorfor spørger du altid om ham? Jeg skulle spørge fra min fætter. Hvorfor skal vi altid gemme os? Fordi jeg gerne vil være alene med dig. Det er bare fordi, du ikke vil vise dig sammen med mig. Så, det kan du i hvert fald ikke løbe fra. Nej, nu hænger jeg på det. Prøv en gang at se. Synes du ikke, den udsigt er grund nok til at mødes her? Hva? Det er verden. Set over vor herres skulder. Der er forresten den forretning i Malmø, hvor min fætter plejer at købe sine bukser. Ved du godt, at jeg... Det ved jeg godt.